Plandent har i samarbejde med konsulenthuset Praxis udviklet et kursus med fokus på nøgletal og det gode liv i praksis. Det handler, som navnet også antyder, om, at man skal klædes på til at styre og til at lede sin egen praksis. Frederikssund Tandcenter er en af de klinikker, der har afprøvet idéerne bag kurset i samarbejde med Christian Koltoff. I første omgang var det jo rigtig meget for netop at få noget hjælp til at læse alle de her tal, som vi blev konfronteret med, og som vi ikke fattede en hat af. Så var det ligesom, vi kom i gang, og så var det jo ikke bare det, så var det jo en hel pakke, vi i virkeligheden havde brug for. Ja, vi udvikler nogle værktøjer, som klinikejerne de bliver lært op i at bruge. De lærer at spare med hinanden, og så samler vi de her klinikejere, som så i et forløb over 2 til 3 år kan hjælpe med at udvikle hinanden og udvikle sig selv. Det kan være rigtig sundt at drage nyt af hinandens erfaringer. Jeg tror, vi kan give hinanden rigtig, rigtig meget, hvis vi tør. Der er ikke noget så godt som at kunne måle sig i andre folks erfaringer. Altså, hvis man bare tør gøre det, så tror jeg, man får rigtig meget ud af det. Og vi tør i hvert fald godt at sige, at det var rigtig, rigtig kedeligt, at det gik rigtig, rigtig skidt. Ja. Men også rigtig fedt, at vi har fået den vendt, ikke? Ja. Og vi ved, hvordan vi vendte den, og vi er meget mere fod på det, frem for at det går da vist meget godt, gør det ikke? Nej, det går godt. Vi ved nøjagtigt, hvorfor det går godt. Nøgletal og økonomi, det vil være en væsentlig del af kurset, men for mig så er det værktøjerne, det er ikke målet. Så målet det er at få skabt nogle gode klinikker, nogle glade medarbejdere, og der er nøgletal og økonomistyring, jamen det er jo bare en del af det, det er et arbejdsværktøj.